Hej. Så er vi tilbage i Halløj. Så vi kan se masser af trafik, masser af motorcykler, masser af marked, masser af trafik. I forhold til Halong Bay, som er fantastisk, er det her lidt et kaos. Det er svært at komme over vejen, og det er svært at høre, hvad vi selv tænker, og det er sikkert også svært at høre, hvad vi siger på den her video. Og folk kører billigst talt rådent. I Halløj der er der masser af butikker med kopiskrammel. Og det er generelt bare svært at finde vej. Nu skal I se, hvordan man kommer over vejen. Det er også lidt af et eksperiment. Så mor, luk øjnene! Det er midt på vejen. Det er noget med bare at gå, og så ikke stoppe op. Det handler bare om at holde et jævnt tempo og ligne nogen, der ved, hvad de laver. Det gør vi ikke. Vi lader sådan noget. Ja. Men vi vil bare sige, at vi har det godt, og i morgen der går turen til Hue, en lille by med nattog. Det bliver spændende. Så følg med. Noget du gerne vil sige? Nej. Vi savner jer. Nå, vi savner jer. Hej hej.